150 meter brede. Det giver 4 sprøjtespor. Der er ingen overlapninger, ingen spild, og det gør dyrkningen lettere. Pulvérisateur fait 38 mètres, donc mes parcelles souvent sont 150 mètres, c'est-à-dire 4 passages de pulvérisateur, donc pas de redoublement de produits, pas de perte de produits et un travail facilité au niveau agricole. Alors, sur l'intégralité de la propriété, j'ai implanté des... Overalt på min ejendom har jeg mellem hver mark plantet korte, levende hegn på 20 meter, som altså befinder sig mellem enhederne. Til dette bruger jeg lokale arter. Jeg anvender planter, som fandtes naturligt i de gamle hegn. Slåen, æble, tjørn, hyld, hunderoser og andre egnede arter. Jeg fjerner græsset under træerne, så fuglene kan finde læ. Fasaner vil gerne have tætte, lukkede områder, men agerhøns foretrækker paraplyer, så de er beskyttet mod høge, men de vil stadig have frit udsyn. Les oiseaux puissent se réfugier. Autant le faisan aime bien les endroits fermés, couverts, autant la perdrix aime les parapluies pour se protéger du blizzard, mais veut voir clair. Jeg plantede hegnene på de små græsklædte skråninger, der adskiller markerne, så de ikke er i vejen, når vi arbejder. Jeg klipper dem, så de er cirka 1,5 meter høje, så sprøjtebommen nemt kan gå henover. For enden og imellem de enkelte marker har jeg anlagt dejlige græsbevoksede skel med svingel og på tør jord hundegræs, ellers en blanding af de to. Disse randzoner skal ligge i mindst 5 år, før de producerer insekter, som er absolut nødvendige for de små agerhønekyllinger i de første 3 leveuger. Samtidig har vi lagt mærke til, at mange af disse insekter, især biller, er af afgørende betydning for landbruget, fordi billerne æder bladlus, som er bærere af sukkerrosesygdommen Beet Western Yellow. La production de ces insectes, notamment les carabes, avait une importance capitale quant au niveau agricole, puisque ces fameux carabes se nourrissent de pucerons qui sont vecteurs de la jaunisse indicante de la betterave. Billerne kommer frem i februar og trækker ca. 60-70 meter ind i marken, så du kan med det samme forstå, hvorfor mine marker er 150 meter brede. 80 mètres, on voit tout de suite pourquoi mes parcelles mesurent 150 mètres de large. Sammen med Jean-Louis Bernard har jeg de sidste 10 år diskuteret sammenhængen mellem gavnlige insekter og kemisk planteværn. Inden for plantebeskyttelse har vi længe været interesseret i skadedyrskontrol og alt, hvad der kan medvirke til at minimere bivirkningerne af den nødvendige behandling på det naturlige miljø. Vi ved for eksempel, at unge rapsplanter i såningsperioden er meget følsomme over for snegleangreb. Vi har gennem længere tid lagt mærke til, at når striber med græs ligger op ad rapsmarker, er en stor bestand af de biller, vi før omtalte i græsstriberne, med til at beskytte rapsen mod sneglene. Det hjælper landmændene i bestræbelserne med at beskytte afgrøderne. Et de ce fait, d'aider à l'action de l'agriculteur qui cherche à sauver sa culture. Lad os tage et nyt eksempel. Bladlus og sukkerroer. Bladlus er skadedyr for roeplanterne, fordi de begrænser udbyttet voldsomt ved at overføre forskellige slags sygdomme, der også påvirker hele afgrødens kvalitet. Disse bladlus er meget påvirket af græsstriberne rundt om markerne. Vi har studeret, at antallet af gavnlige insekters evne til at æde eller snylte på bladlusene, som forskellige fluer, mariehøns og andre bier. Disse gavnlige insekter bliver hjulpet på vej, når græsstriberne er tilsået med svingel og hundegræs. Det er blevet påvist mange gange, at det betyder, at det i områder med vildtpleje faktisk er muligt at have en stor bestand af vilde agerhøns sammen med intensivt dyrkede arealer. Il est possible à la fois de faire cohabiter de fortes populations de cet oiseau emblématique qu'est la perdrix avec une agriculture moderne et productive.
At opretholde naturlige vildtbestande sammen med et godt udbytte af afgrøderne er relativt let. Jeg behøver ikke at skamme mig over mit udbytte. Nogle marker giver op til 11 tons vårhvede, og gennemsnittet for vinterhveden ligger på 10 tons per hektar. Der er 4,5 tons med raps, 6 tons i hestebønderne og 70 tons i sukkerroer per hektar. Disse resultater kan ikke opnås uden effektiv plantebeskyttelse. Ukrudtsbekæmpelse er en selvfølge, ligesom beskyttelse mod sygdomme og mod store luseangreb, som nytteinsekterne ikke kan klare. Le désherbage, bien entendu, primordial, la protection contre les maladies, mais aussi contre les fortes attaques de pucerons qui dépassent la capacité des auxiliaires des cultures. Alt i alt bruger jeg bekæmpelsesmidler, når det er nødvendigt, og jeg vælger dem selvfølgelig ud fra, at de er specifikke for de enkelte afgrøder. Jeg foretrækker også at undgå at sprøjte de 6 meter striber, der er rundt om markerne. For når luseangrebene ikke er for voldsomme, udgør de en fødekilde for ærehønnekyllingerne. Pour justement, quand il n'y a pas d'attaque trop importante de pucerons, donner de la nourriture aux petits perdreaux. I de sidste 6 år har jeg slet ikke pløjet. Jeg har endda solgt min plov. Dette valg blev truffet ud fra landbrugsmæssige, økonomiske og jagtlige vurderinger. Faktisk blev sukkerroefrø, som havde været begravet i jorden i 20-30 år, og som begyndte at spire, når de blev vendt op, et stigende problem, specielt når man tænker på omkostningerne ved manuel lugning. Difficilement maîtrisable, notamment par leur coût manuel de destruction. L'érosion des sols labourés dans les pentes. Erosionen på skrånende pløjede marker i de våde perioder bliver mere og mere problematisk. En nedgang i indholdet af organisk materiale og vejrligets naturlige indflydelse på udledningen af kvælstof fik mig til sidst til at stoppe med pløjning. Jorderosionen er faktisk holdt op, jordstrukturen er blevet bedre, og det har gjort arbejdet med såning og høstning nemmere. Enklere dyrkningsmetoder og efterafgrøder er den bedste måde, hvorpå man kan minimere kvælstofudvaskningen. L'interculture sont les meilleurs moyens de réduire les pertes de nitrate. Som følge heraf har vi de senere år reduceret den tilførte kvælstofmængde med 10, endda op til 20% afhængig af afgrøderne. Indholdet af organisk materiale, en vigtig næringskilde til korn, er øget betragteligt ved hjælp af regnorm. Den tid, vi bruger på at bearbejde jorden, er reduceret med op til 25%, og forbruget af brændstof reduceret med 30%, hvilket man absolut ikke bør overse. Alt dette har bidraget til en markant besparelse på produktionsomkostningerne. Sammen med Philippe Granval har vi arbejdet med jordbundsforbedringer og vildtplejeaspekter. Sur l'exploitation de Jacques Hicter, le premier enjeu était de réduire l'érosion et de la stopper en rétablissant les galeries verticales de vers de terre anæsik. På Jacques Hicters ejendom var første opgave at mindske jorderosionen ved at genskabe de vertikale jordlag med indhold af regnorm. Før havde vi på pløjet jord 150 kilo orm per hektar. Efter reduceret jordbehandling har vi op til 700 kilo per hektar. I græsstriberne har vi op til 1000 kilo orm per hektar, og i områder afgræsset med heste er der op til 3000 kilo orm per hektar. Fra naturens side er udbyttet dobbeltsidigt. For det første har vi lige set regnormene. De bliver spist af 65% af småvildtet i Frankrig. Af disse lever 7% udelukkende af orm, skovsneppen, viben og dobbeltbækkesinen. Så har vi 45-50%, som jævnligt æder orm, som for eksempel solsort og drosler. Og for det andet efterlader denne dyrkningsmetode frø, planterester og insekter i jorden, som ædes af agerhøns, lærker og traner året rundt.